Livets liv, frøen der fløj på himlen. Far. Har du nogensinde set en haletusse med små arme og ben? Den er lige ved at blive til en frø. Wow. Jeg ville ønske, jeg kunne se det også. Det kaldes metamorfose. Ja, metamorfose. Men du ved, frøer bliver spist af slanger og fugle. Det er så trist. Det er rigtigt. Men frøer spiser også græshopper og orme for at leve. Det er en del af reglerne, som Livets Liv har lavet. Livets Liv. Hvad er det, far? Fortæl mig. Måske når du bliver lidt ældre, Shin. Nea. Jeg vil vide det nu. Fortæl mig. Vil du virkelig gerne vide det? Ja. Det vil jeg. Okay så. Lyt godt efter. Og så begyndte far at fortælle en historie. Det var den samme historie, som hans bedstefar havde fortalt ham for længe siden. Historien om frøen, der fløj på himlen. Her er vi, i Satoyama. Ude på landet, hvor mange dyr bor. En nat med fuldmåne, efter at risen var blevet plantet, begyndte frøerne deres store kor. Gekko, Gekko. Skal vi gå en tur i måneskinnet? Gekko. Gekko, Gekko. Jeg elsker dit smil. Gekko. Kero, Kero. Gift dig med mig, Kerojon. Det var frøernes store sangkonkurrence om kærlighed. Hvor længe mon den ville vare. Sommeren gik, og efteråret kom til rismarkerne. Fra en lille haletusse var Pyriontor blevet en stærk frø. Hver dag var han travlt optaget af at spise. I dag fangede han en græshoppe, en fårekylling. Og en dag en edderkop. Men en dag. En kæmpestor slange stirrede lige på ham. Pyriontors krop frøs af skræk. Det var et livsfarligt øjeblik. Nej, det er slut. Jeg bliver spist. Han lukkede øjnene hårdt i og ventede på, at slangen skulle angribe. Men pludselig. Flap. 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 En stærk vind blæste, og Pyriontor blev kastet ind i græsset. Han kiggede langsomt op mod himlen. Der var den. En kæmpe fugl, der fløj væk med slangen i sine kløer. Hvor? Pyriontor skreg af chok. I et stykke tid kunne han slet ikke rejse sig. Efteråret blev koldere. Og snart begyndte vintervinden at blæse. Hey, Pyriontor. Det er tid til at gøre sig klar til vinter. Gøre sig klar? Hvad mener du, far? Vi skal sove under jorden, indtil foråret kommer igen. Det kaldes vintersøvn. For Pyriontor var det hans allerførste vintersøvn. Far, jeg har et spørgsmål. Hvad er det, Pyriontor? Fortæl mig. Pyriontor fortalte sin far om dagen, hvor han næsten døde. Så spurgte han. Bliver jeg virkelig spist af en slange en dag? Hvorfor blev jeg egentlig født? Fortæl mig det, far. Det er et stort spørgsmål. Måske lidt for svært for dig lige nu. Men jeg vil vide det. Fortæl mig nu, far. Okay så, lyt meget nøje. Hvad vil far mon sige? Det er en hemmelighed til næste gang, glæd dig. Okay, alle sammen, I har alle fået livet som mennesker. Mennesker bliver ikke spist som frøer. Så, hvorfor blev vi født? Del venligst jeres tanker i kommentarerne.